Hej Lotte, som og velkommen til i dag sådan på Marby, og det her, det bliver ikke en normal episode, det bliver ikke en KPP episode, det bliver ikke en startserie, det bliver ikke en adventure, pink ranger og så videre, hvad jeg nu laver herinde. Det bliver simpelthen en helt ny serie, jeg vil køre indenfra, eller køre indenfra min kanal i hvert fald, det bliver, jeg kan godt blive på forskellige servers, eller forskellige steder. Men I kan se, der er sådan en, der hedder YouTube, og det er det, vi skal kigge på. Marby har nemlig fået et YouTube-system, så I kan se, hvem der er YouTuber på Marby. Og det her, det bliver lige en tutorial til, hvordan man tilslutter sig. Og det kommer nok også til at være et link, hvis man får problemer. Så kan man trykke på en knap, eller et sted i en GUI, hvor man så kan komme ind, og så kommer den her video så frem. Men i starten med her, der kan man se, der er det sorteret efter soft, som også står her. YouTube liste over sorteret. Eller liste over YouTuber sorteret efter antal subs. Så vi kan se, det 32-18. Vi kan se, det går lige stille nedad. Hvis vi tager udgangspunkt i mig, så kan jeg se anden hos YouTube-kanalen, og så kan jeg se, der får man link til kanalen, så kan man så gå ind på det, og så kan man trykke yes, hvis man vil det, men det vil jeg lige lade være at gøre det lige til at starte med. Og så kan jeg se her, der er 145 videoer, der er 96.000 visninger, og der er 1.232 subs. Men hvis vi trykker slet tilslutning, og så går vi ind på kanalen, og så hvis vi lige prøver at trykke min kanal, og så står det her, og så skal I trykke tilpas kanal. Og så trykker I bagefter på om, og så yes, så har I i hvert fald det klar, og så skriver I skriver YT, trykker på bogen, hvor så YouTuber ikke til, så klik her for at tilføje din kanal. Og så kan I se den nummer, I får her, som er Shrill VR, fordi jeg gider ikke lige have især det i hvert fald, så I ikke unødder, hvis man kan sige det. Og så skriver I det ind der, og så udfører, så tager I linket her ved toppen, og så trykker I skriver opret kanal, og så sætter I linket ind. Og så kommer der så noget nyt op, og du må da tilføje dit kanal-ID. Gå til følgende og kopier dit YouTube-kanal-ID. Og så skal man klikke på linket, og så bagefter skal man så, det viser sig lidt om lidt. Så kanal-ID, det er der, og så skal I se her, så skal man skrive op på det, og så er det ID, og så skal man så sætte sit kanal-ID ind. Og så er man egentlig oprettet herinde. Kan I skrive ud til anden her, så kommer den samme frem, som kom i starten i hvert fald. Skal jeg lige huske at stoppe rigtigt i hvert fald. Så den kommer op frem der i hvert fald, og jeg har ind i igen i hvert fald. Og jeg håber i hvert fald, I kan bruge det til noget, så hvis I har problemer med at oprette jer, så kan I jo lige tjekke det ud. Der har kun lige, 2-3 minutter, jeg kan se. Så ja, jeg håber, I kan bruge det til noget i hvert fald, så ses vi bare i næste video. Hej.